Ja, vi har om kulstofkredsløbet. Vi starter med vores vulkan. Vores vulkan, når den er aktiv, så udleder den kuldioxid. Det meste af den kuldioxid, den suser direkte op i atmosfæren. Noget af kuldioxiden vil så stige til luften og falde som nedbør, som i form af kulsyre. Og den kulsyre, den rammer så hele jorden og jordens mineraler. Så har vi vores planter, som optager CO2 og udskiller det til O2 ved hjælp af solens stråler, og det gør den ved hjælp af fotosyntese. Om natten sker denne fotosyntese ikke, fordi at planterne har brug for solens energi til det. Når koen så spiser planterne, så er den overskydende kuldioxid, der er i planterne, den vil koen så få ud i form af afføring. Så har vi i havet, der har vi på samme måde, at vi har vores koraller og vores plankton og vores alger, der optager CO2 og udskiller til O2. Og så på fiskene fungerer på samme måde som koen, når de spiser algerne og planktonet, så vil de så også skide kuldioxid ud igen.